Ja. Hold lige hjelmen her, så skal du se. Den her pilotskærm, den er beregnet til at trække skærmen ud. Med hive i den? Nej, den trækker selv. Okay. Og den hiver ved hjælp af det her bånd. Okay. Lige så snart du åbner den, så kommer den ud, og så løfter den skærmen ud. Og skærmen har vi her. Prøv at se. Den ligger her på siden. Vi har næsen herhen til venstre, og halen herhen til højre. Vi må pakke den sammen. Ja. Nej, du skal sgu ikke. Nej, det har jeg forklaret dig før. Vi skal have strakte linerne. Ja. Prøv at trække det ud igen. Ja. Nu må vi starte forfra. Ja, du behøver ikke have den på nu. Vi skal lige have pakket faldskærmen først. Ja. Vi skal have strakt linerne. Ja. Der med op at flyve. Ja, roligt. Vi skal lige have pakket faldskærmen først. Sådan, ja. Og så skal vi i gang med at folde den sammen heroppe foran. Ja, Bjørn Steffensen. Faldskærmsspringning, det er jo fascinerende, så mange mennesker, der er begyndt at interessere sig for det. Ja, det er en moderne sport, som vi er begyndt på her i Danmark, og den er trods alt været dyrket i over 23 år. Vi har i Dansk Faldskærmsunion sprunget siden 1972 inden for Dansk Idrætsforbund, og unionen blev startet helt tilbage i 62. Ja, og nu skal John ud og springe her. Det er i det hele taget et voldsomt opsving, man har oplevet her i de sidste par år, fornemmer man. Det er det, det er korrekt. Vi har haft mulighed for at kunne dyrke sporten på en helt anden måde, end vi har gjort tidligere. Vi har haft muligheden for at sætte folk af i firkantede faldskærme, som er helt anderledes end det, som man har kunnet tidligere. Jeg forstår, at det giver bedre styremuligheder af selve skærmen. Ja, det er helt sikkert. Styrbarheden i skærmen er i dag op på, at man faktisk kan køre hen eller flyve hen, hvor man vil. Vi har glidetal på faldskærmen helt op til 3:1, det vil sige, hvis man står i 3 km højde, så kan man drive helt op til 3 km til hver sin side. Fascinerende. Og det er sådan en skærm, John skal op med nu? Ja, vi har tilbudt, at han kunne komme op og prøve og se, hvordan det er. Jeg ved ikke, John, er du ved at være der? Vi skal være afsted nu, John. John, vi flyver nu. Du kan godt starte op, Brian. Er du der, John? Jeg kommer nu! Han kommer lige straks, så er han der. John! Kør nu! Farvel, John! Snoren, John!
Ove!